Mundskyl med saccharin. Her kan du se nogle af dem, som jeg har opdaget med det kunstige sødestof i. Saccharin er et kunstigt sødestof, og det skal ikke mærkes som et sødestof på kosmetikprodukter ifølge lovgivningen. Det har Miljøstyrelsen oplyst mig om. Og hvordan kan det så være, at det ikke skal mærkes, så man ved, at der er et kunstigt sødestof i produktet? Det undrer mig meget. Det burde ikke være sådan. Men i hvert fald, saccharin, det er noget, du skal undgå. Og det giver også stigninger i dit blodsukker, ifølge forskningen. Og så er det også unødvendigt at have det i det her produkt. Eller i de her produkter. Så tjek altid varedeklarationen, om der er saccharin i, og så undgå det.